Hallo? Hallo? Hej. Jamen, hej. Jeg hedder Jakob. Jeg kommer fra Troldspejlet. Altså, vi har gjort det på Troldspejlet, at vi har besluttet, at vi nu... meget snart så flytter Trold. Ej, det skal du ikke lige... Vi har tænkt os, at når vi sender... Hej børn, det er mig fra Troldspejlet. I kender Troldspejlet, ikke også? Så har jeg en virkelig god nyhed til jer. Nu skal I høre. Ej, den kan ikke holde til det her. Hør nu her. Der er noget, jeg godt vil sige til jer, ikke også? Altså, prøv lige at høre en gang. Det, jeg prøver... Vi har lige malet den der. Jeg prøver bare at sige, at Troldspejlet flytter til mandag 18:30. Ja, det er rigtigt. Troldspejlet flytter til mandag 18:30. Nå, men så tales vi ved, eller... Vær et skridt foran de andre. Start din uge med Troldspejlet. I Ramasjang.